Jeg hedder Philip Antonakakis, og det er mig, der underviser i præsentationsteknik med gennemslagskraft. På det her kursus der får du mulighed for at træne din evne til at holde præsentationer. Du får feedback på det, der fungerer rigtig godt, og du får feedback på det, vi godt kunne tænke os at have endnu mere af. Det er et kursus, hvor du får en masse værktøjer i forhold til, hvordan du styrer din nervositet, hvordan du arbejder med at have et naturligt og frit kropssprog, hvordan du arbejder med din stemme, hvordan den kommer ud og når ud, så du brænder igennem med dine budskaber. Du får også nogle værktøjer til, hvad er det for nogle faktorer, der er afgørende for, at folk de bliver engageret og motiveret i, hvad det nu er, du skal fortælle om, også selvom det måske er lidt tørt. Derudover så er der en meget grundig forberedelse, hvor du skal svare på nogle spørgsmål, så jeg får et indblik i, hvad det er lige præcis dine behov er, så at du får det, du har behov for i løbet af de 2 dage, vi er sammen. Der er også et kompendie med nogle skriftlige opgaver, nogle teorier, nogle tips og tricks til, hvordan man kan gøre sin præsentation bedre. Men det er et meget praktisk kursus, hvor vi tager udgangspunkt i jeres præsentation, din præsentation. Så jeg håber, vi ses på gensyn.